En festuge skabt på stolthed. Med sjæl og hjertebanken som drivkraft. Lokalstøtten skaber fundamentet. Hårdt arbejdende frivillige sjæle indfrier drømmen om glædens udløsning. Ønsket om at skabe en fest, en glæde i en dynamisk, intim ramme bliver år efter år skabt i uge 35. Rigtig vigtige mennesker, og det er hele erhvervslivet og alle dem, der bakker op omkring Køge Festuge.